Den danske sang er en ung blond pige, der går og nynner i Danmarks hus. Hun er et barn af det havblå rige, hvor bøge lytter til bølgers brus. Den danske sang, når den dybest klinger, har klang af klokke, af sværd og skjold. Imod os bruser på brede vinger en sagatone fra Hedenold. Al Sjællands ynde og Jyllands vælde, de tvende klange er blidt og hårdt, skal sangen rumme for ret at melde om, hvad der inderst er os og vort. Og tider skifter, og sæder mildnes, men kunst og kamp kræver stadig stål. Det alterbål, hvor vores sjæl skal ildnes, det flammer hedest i bjarkemål. Så syng da Danmark, lad hjertet tale, til hjertesproget er vers og sang. Og lære kan vi af nattergale, af lærken over den grønne vang. Og blæsten suser sin vilde vise, og stranden drøner sit højtidskvad. Fra hedens lyng, som fra stadens flise, skal sangen løfte sig ung og glad. Ej, de gør noget hernede. Nej, der er 3 med. Hej. Hej. Ja. Hej så. Hej. Det andet skrald til gengæld blev lækker. Ja, fugle ind i
Okay, det er altså fedt. Turn around. My fingers. Ja. Vi prøver at holde meget, meget lav profil, Ja. fordi alle er ude efter det hus deroppe. Men vi gider bare ikke have noget opmærksomhed omkring det. Nej, okay. Og det bliver I nødt til at respektere. Hvis Ja, selvfølgelig. og hvis I ikke gør det, altså hvis I det er jo fint nok, at I vil filme og sådan noget, men hvis I begynder at bruge det til noget andet, ikke? Til hvad? Det ved jeg ikke. Hvis du begynder at smide billeder ind, og folk skal ind og kigge og sådan noget, det vil vi Nej, simpelthen det ikke. må folk jo selv afgøre. Det må I simpelthen respektere. Hvis I ikke gør det, ikke? Ja. Så har du fået, jeg gider ikke bruge tid på det, men nu har jeg så fået det at vide. Ja. Fordi det er simpelthen ulovligt, det ikke gør. Ja, selvfølgelig. Hvis du bevæger dig ind i det hus og putter noget ind i, så overtager du min ejendomsret. Okay. Og nu har jeg sagt til jer, jeg har skrevet det til jer, Ja. og næste gang så er det politi. Okay. Men mindre vi aftaler noget andet. Aftaler så hvad? Jamen det, jeg ved ikke, fordi I må forstå mig. Jeg vil bare ikke have, det er fint nok, I synes det er fedt, men jeg vil ikke have noget opmærksomhed i det hus. Jeg får alle på nakken, eller det er ikke alle, men jeg får de der sure røvhuller derovre. Okay. Og så trænerer de min sag, og jeg kommer aldrig igennem. Det har været i lokalavisen derovre, og jeg blev ringet op af journalisten, der spørger, har du noget med det at gøre? Eller andet. Jeg har de gamle ejere, som jo er noget familie på min kones side. Ikke? Og de sad kraftigt og græd, fordi de har åbenbart sådan nogle følelser i det. Jeg er fuldstændig ligeglad selv. Så I rammer bare ind i noget. Det bliver I simpelthen nødt til at behandle ordentligt. Og hvis I ikke gør det, så bliver jeg bare nødt til at gøre det andet.